Hej, hej. Du kender det måske også. Må jeg lige se din taske? Der er et stort ansvar. Troen, jeg har stjålet? Der er pres på følelserne. Der er en nagende hensynsbetændelse. For jeg er ved at kløve og stakke de 5 rummeter brænde, de fik i forgårs. Der er uro, hvor der skulle være overskud. Move it, Granny. Der er jo ikke noget at holde tilbage for. Men sådan behøver det ikke at være. I'll be back. LifeSense hjælper dig til at få bedre overblik og styr på dit liv. Det er læring og underholdning, når det er bedst. Så er jeg her igen. Det er kraftedeme ikke noget fritidshjem, det her, vi prøver. Sjovt, fængende, tankevækkende og lærerigt. Og så kan du tage det lige her og lige når du har lyst. Leg dig livsklog med LifeSense. Fornøjelse, forvandling for livet.